tror du, der vil ske, hvis jeg prøver at kysse dig nu? Så, nu lader den ved. Nej, jeg vil ej. Kom nu, gå med det. Hvad vil jeg? Kom så, gå nu med det. Slip! Så. Lad være det! Sanna! Hold nu mund. Ja, Sanna! Lad være det! Sanna! Andre Sola. Der ligger jo der lurer, jo. Jeg vil hjem. Jeg frys. Så til hjem med dig. Jeg vil tage med ham. Vil du mig? Will soon grow tired of waiting. She'll do crazy things, yeah, on lonely occasion. A simple conversation with a new man now and again makes a touchy situation. Er der noget galt? Det var Sola, der hældte øl ud mig. Jeg frys. Nå, men den skal da bare skiftes. Ja, tak fordi I køber børn hjemme. Jeg er vel lidt lige med en at have en øl, da. En øl? Jo, det vil du gerne da. Ja, I drikker vel øl? Selvfølgelig. Hvis du lige sørger for et par øl, så... Allan, kom, så giver vi lige op og skifte deres skjort. Jamen, ja. Kom indenfor. Kysset det? Det tror jeg nok. Har han rejsning? Hvad betyder det? Ja, da det kampslår hinanden, stav hans tidsmand lige ud i luft. Det så jeg ikke. Så du det? Ah, det kan vist ikke passe, hva'? Sig det bare som det er. Til din far. Du skal ikke skamme det. Ja, han er imellem benene hende. Allan. Nej. Nej, det har jeg ikke. Det vil jeg have mærke til. Prøv nu at tænke det godt om. Her er han et tissemanden fremme. Allan. Det kan da godt være, at han har Heide. Da jeg ikke var der. Smut du ned til de andre. Ja, det er jo faktisk Sanders første bal. Det kunne man da godt sige et, Sande. Kunne man ikke? Jo, men må jeg godt få Sanne med op igen? Nå, jeg er fast slet ikke slut endnu, hva'? Nej, men kom I bare afsted. Tak for øl. Nej, bliv endelig sætten. Nej, I skal da lige have hjælp til at køre over. Jeg fik ikke ondt i øje at høre det lunghårsmusik. Nej, nu spiller de jo ikke så højt, som de kan jo. Så det giver jo nok. Ja, vi hører slet ikke den slags musik, jo. Nå, venter vi gæster? Hvem kan det da være? Velkommen. Jo, tak. Hør Andersen. Jo,
Kom ind, kom ind. Ja, hvad gemmer du nogle åben fyr herinde? Nej, det gør noget galt, da. Morgen. Er der en af jer, der her? Per Lauritsen. Ja, det er med. Jeg hører jo til, at du har gang i en afgriseri med en pige under 15. Du er jo nok til, du kan komme i fængsel for det. Hvad fanden du siger? Her er der en, der har set dig. Ja, du kan jo ikke holde snarfelig i bagsknejt. Hvorfor har du ikke fortalt det der? Bare blandt uno. Jeg skal snakke med dig. Det er afgang. Sanne? Hvad er det sket, Sanne? Tak for hjælp, Allan. Det er mærkeligt, at bedst ikke kommer til at besøge ved os. Og nu er billedet af hende fylde så meget af vores skænk. Jeg har holdt mærke til, at der kun er et meget lille billede af far hjemme ved hende. Der er han den, der fylder mindst. Men det skal man ikke lægge noget i sin mor. Far vil altid svæge i bedstes tanke. Mor! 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 Sanne, du bliver nødt til at gå ned til far. Hvorfor? For han har det skidt. Rigtig skidt. Godt. Far, det er godt. Det er bare mening. Hvad mener du? Hvad er der så lige til bedstes hus? Hvad?
Jeg kan gå i hendes skue. For noget benzin. Så låste jeg hendes dør udefra. Så den op på bagdør. Er det rigtigt? Far tager Per fra mig. Jeg tager bedste fra ham. Vi skal vist have fat i Dr. Madsen, for du er ved at blive skøje. Du skulle selv ved, hvem tror du, jeg er for en idé, ja? Jo, far han tager liv af sig. Det gør det alligevel ikke. Ja, det ved du da ikke. Det er kun noget, han siger. For vi skal synes, at det er sundt for ham. Det er det dog. Han får os til hvad som helst. Det passer ikke. Han hyler jo indtil jeg tager et tøj af. Og hvad? Ja, så ligger man der og tager på pik. Så du ikke lige, at du har slået bedste ihjel? Jo. Så gå ned til far. Det var der gør ham kævret. Så er der også der skal gøre ham glad igen. Jeg er færdig med at gøre far glad. Godt. Så fortæl mig, hvordan man gør. Hvad? Fortæl mig. Ja, hvis du ikke vil, så bliver jeg jo nødt til det. Vinter du? Hvad er der galt med hende? Jeg ved ikke, hvad jeg skal stille for jer. Hun lukker ikke op, jeg kan ikke komme ind til hende. Hun kommer ind, hun har låst dør. Hvad skal jeg gøre? Jeg ved ikke, hvad jeg skal stille op. Hvad skal jeg stille op?
Kunne du da for en gang skyld ikke bare gøjne af? Kom, Allan. Sanna. Sanna, luk op. Hold bare der. Allan, skulle vi se, at jeg får lukket op? Du må ikke lukke ham ind. Hvor du med det? Allan! Allan! Kom, Allan, luk nu op. Allan. Lad være. Tak, Allan. Hvad er det med dig? Nå, min pige. Far. Kom ned og få noget at spise, hva'? Ja. Kom. Hvor mand har slået din mor ihjel? Hvad? Jeg slår din mor ihjel! Hvad snakker du om? Jeg slår din mor ihjel! Det siger du ikke, det der. Jeg slår din mor ihjel! Det der vil jeg ikke høre. Jeg slår din mor ihjel! Nu stopper du. Jeg slår din ihjel! Du stopper nu! Jeg tager ind til et hus! Se det til begravelse. Skal vi have fat i Dr. Madsen? Nej! Ikke Dr. Madsen. Jeg tror, vi skal. Lad være! Jeg siger det til Asger! Jeg lukker Allan! Ikke Allan. Sanna. Så Sanna. Sanna. Så, kom roligt. Så. Så, ja. Så. Så. Kom lige. Det er forslag, hun kommer over Gustenborg. Hvad? Ja, det er heroppe, den er gal. Men vi kan da sagt bare så hen. Må jeg låne telefonen? Ja, der er telefon til hende. Madsen. Henry. Du hører, hvad doktor sagde. Jeg tillader mig faktisk at tænke lidt over dette. Og det har sendt min datter til Augustenborg. Så er psykiater bestemmer lidt over bus. Altså, hvad kunne jeg ikke finde over at sige? Ved du, du skal ikke være bange. De har jo tavshedspligt. Hun trænger til at komme væk. Hun trænger til at få noget ro. Du skal da ikke sige det, men nu bliver der fra det her! Hvem er det der sindssyge? Så er du sat uret. Og først der tager liv af mig så. Ja, så gør jeg det!
Far, kom her. Sæt dig ned, ja. Kom, far. Er der nogen, der vil sige et par ord? Kære mor. Husk. Prøv engang at høre, hvordan han lapper deres meline i sig. Det er sgu da vommel. Hvis der er noget nyt om Sanne, så ringer du til mig. Du skal et hjem og udsættes for mig. Det er det, hun blev syg af. Jamen, ellers er far jo sådan en liv også. Tror du selv om det? Hvad? Nej. Det er ikke meget ved at høre fra Sanne, at hun er blevet indlået af Augustenborg. Men hun har sikkert bedre end herhjemme. Hvor må de gøre ved hende? Udover at bedøve hende med sprøjter og give hende elektrisk stød. Hvor tit skal hun vist spænde fast? Er det navn, hun kan få cigaretter af? Kan man overhovedet ryge samtidig med, at man er spændt fast og forstød? Nej, jeg henter hende i ettermiddag. Jo. Jo, det. Jeg skal ud med mælk, så henter jeg hende bare retter. Nej. Hvad siger du? Nej, det er min beslutning, der. Nej, jeg bestemmer selv over min datter. Jamen, det bliver, som jeg har sagt. Farvel.
Det er da ikke Augustenborg. Jo, det er Statshospital. Det er Bo, de sindssyge, der ikke. Det er jo så. Du er alle de tosser. Du kan da forstå dit beholde dig. Du kan ikke komme ind her. Jamen, jeg vil bare besøge min søster. Det er Sanne, som sidder dernede. Else Gule, det er mig, der står for din søsters behandling. Jeg har talt med din mor. Du er stukket af hjemmefra. Jamen, jeg er bare kommet i forvejen. Min far, han kommer lige om lidt. Men du bliver nødt til at vente, til han kommer. Så kan I gå ind til hende sammen. Er hun meget syg? Nej, hun skal nok komme så. Kommer hun så snart hjem? Ja, det skulle der være god mulighed for. Kan jeg ikke beholde hende? Hun er ikke nødt til at være her. Hvis din far gerne vil have hende hjem, så kan hun godt det. Jamen, hun kan ikke tåle at ligge med ham med på sofa. Ligger hun med ham på sofaen? Har du selv set det? Ja. Hvad laver de på sofaen? Rører de ved hinanden? Det er en meget alvorlig sag, hvis det er rigtigt. Din far kan komme i fængsel, ved du det? Nej. Men du mener alligevel, at de rører ved hinanden? Er det din far, der kommer der? Ja. Jamen, skal vi så ikke tage imod ham? Kom så, Sanne, far er her. Hvordan har du det? Så nu skal du se, hvad jeg har med til dig. Er du stoppet med at ryge? Sanne, hvorfor svarer du mig ikke? Så. Allan! Sanne! Hvor har I været? Min far og mor er helt uan. Skal du have børn? Ja, Har du det fortroligt? kom nu ind med jer. I skal ikke stå herude og fryse.
Værsgo. Kom her. Er det godt? Må vi så godt bo her? Ja, selvfølgelig må I det. Vi må selv finde nogle nattøj til jer, hva'? Slapper jeg af ferie bare med, du? Bare læg den af. Det er nok ikke så slemt, som du tror. Allan. Nå. Så du har fundet ud af... Hvad er med at skælde ham ud? Det er galt nok, at du kommer her. Så ikke et eventyr, hva'? Sanne, hun skal ikke sendes hjem. Er I klar over, at I er etterlyst? Sanne, hun skal ikke hjem. Der kommer hun ikke. Hun kommer tilbage til Augustenborg. Jamen, hun er jo ikke syg. Jeg ringer til Augustenborg. De sender en ambulance. Det er nok bedst sådan, Allan. Goddag, min pige. Sanne. Der er hende væk. Du skal ikke røge. Du så selv, at vi bare skal komme, hvis der var noget. Du skal lade være med at gøre, hvad far vil have dig til. Så skal det nok gå alt sammen. Hvad så du egentlig til hende, psykiater? Ikke noget. Må vi to virkelig stå sammen, Allan? Ellers klarer vi den ikke. Ja. Tak for det. Tak. Hej. Og hvis du vil. Ja, det smager noget. Og så den er god i den. Hvor er den fra? Ja, den ja, den Morgen. Nej. Jeg skal bare lige snakke med dig. Ja, kom ind, da. Vil I smage? Ja, tak. Den kommer fra Klipland. Jeg har modtaget et brev om dig og din datter. Ja. Vi bliver nødt til at foretage en undersøgelse. Kan I have en god dag? Ja.
Henrik, det gør du ikke! Du gør det ikke! Henrik! Hold op! Jeg var klog i år! Gå hjem! Ring en ambulance! Gå hjem! Far hang ikke længe nok til at dø. Han vågnede flere gange, og det skete det samme hver gang. Mor så, at han forstod, hvad der var sket, og det var derfor, han græd. Det var livets alvor, der var gået op for ham. Og når livets alvor går op for en, så græd man. Det mærkelige var, at hver gang han vågnede, så græd han. Som om livets alvor kan gå for ham igen og igen. Det gik rigtig godt i butik, efter far var kommet på sygehus. For mor var begyndt at se sprut til de unge efter lukketid. Moin.
Hvad kunne I så tænke jer? Vi kunne godt tænke os nogle flyve, ja. Det er godt. Ja. En stor snaps. Og nogle citronvand. Skal I sige 35 kroner? Det sagde vi. Sanne var blevet rask nok til at komme ud. Men psykiater mente ikke, hun skulle hjem. Asger havde køjt sig en brugt folkevogn og var flink til at køres rundt. For mor har nemlig ikke kørekort. Han sørgede for, at Sanne fik en rar plejefamilie at bo ved. Ja, det var den sidste til sprit. Og nu giver vi så til slik fra Yankee. 1,25. Det plejer at være færdigt at skrive priser. Nu er det med. For mor synes, jeg skrev sådan nogle køntal. Bare så dyrt. Nu du er. Du har ikke... Mor prøvede alle flasker igennem fra den ene af. Hun så, hun ville vide, hvad det var, hun så i butik. Sådan har jeg før det ikke. Men mor og Mac gør ting over vores egen mor. Du holder fingre fra kort. Ja, ja. Du holder fingre fra kort. Ja, ja, ja. Det er Johannesen. Jo. Go. Nå. Nå. Jamen, tak for opringningen. Men... Er det fra sygehus? Er han død? Allan... Nej. Han er fået tilbage. Så kom far hjem. Jeg tror, folk her i byen tilgav ham. Jeg ved ikke helt, om jeg tilgav ham. For jeg kunne ikke lade være med at savne Sanne, og jeg drømte tit om hende. Jeg tror endda, folk har med ligenhed med far. For i et eller andet tidspunkt skulle han jo i fængsel. Det ville blive en hård tid. Men så vil mor og med jo opleve os selv igen. Der er ikke noget, der er så skidt, at det ikke er godt for nogen.